Skolen er lidt ligesom at skulle over en buk i gymnastik. En udfordring. En udfordring, der kræver øvelse og gentagelser, ligesom at skulle lære et nyt sprog eller lære at cykle. Men i 200 år har vi sat en universel buk til alle børn i den danske folkeskole. En buk, der for nogen måske er for høj og uopnåelig, eller for andre for lav og kedelig. Vi burde hellere have en masse bukke, og så spørge børnene, hvad for en buk har du lyst til at lære at hoppe over? Skab diversitet, så udfordringen synes sjov og interessant for alle. Når jeg husker tilbage på min egen folkeskoletid, så husker jeg det ikke som en udfordring og et personligt mål, men som noget, der skulle overstås. Det må være forfærdeligt at skulle bruge tid og kæmpe for noget, du ved, du aldrig kommer til at overvinde. Mens der over i hjørnet er gemt en buk, som dit lille barnehjerte altid har ønsket sig at prøve. Et barns hobby skal fylde lige så meget, som skolen gør. Måske endda mere, for hvad et barn har lyst til at lave, skal være udgangspunktet for at lære de ting, vi tvinger folkeskolen til at lære os. Det burde være en skændsel, at vi holder fast i en måde at gøre tingene på i 200 år. Hvis der bare er et barn, der har noget imod folkeskolen, så er det ikke godt nok. Og så skal vi blive ved med at udvikle vores folkeskole. Ligesom smartphones. Jeg tror, de fleste er ret godt tilfredse med de telefoner, vi har i dag. Det er nok de færreste, der hver dag går og tænker, hold da kæft, det her lort, det er bare ikke godt nok til mig. Hallo, du argumenterer for en privatisering af folkeskolen. Nej, hvis vi bare fjerner den diktering, der siger, at alle skoler skal gøre præcis det samme, så vil der blive skabt et læringsrum, hvor der er en masse forskellige bukke. Bureaukrati og kreativitet hænger bare ikke sammen. Og hvis man tænker lidt over det, kommer man frem til, at folkeskolereformen er en dødsdom for en innovativ og fælles folkeskole. Så lad os fjerne den bureaukrati og skabe en folkeskole med en masse forskellige bukke.